Jeg har sat kursen mod 2900 Hellerup, for der bor en mand, der hedder David. Der bor faktisk en hel del andre mennesker også, men jeg skal ud til David K. Og han er populært sagt rejsende i sko og strømper og jakkesæt og meget mere. David, han har faktisk en forretning eller to herinde i København, men i og med, det skal handle om et kaffetip, så tænker jeg, at jeg vil tage ud til ham i hans hjemby for lige at høre lidt om, hvad han kan tippe til derude. Vi skal selvfølgelig også høre lidt om, hvordan det går med hans forretning og hvad der ellers foregår på eller i kludebranchen. Så jeg nærmer mig, ja, jeg skulle være derude om 10 minutter, men det skal jeg ikke trætte dig med køreturen derud. Så hæng på, så lader jeg David stige i vognen lige om lidt. Så, mine damer og herrer, så er David kommet ind i bilen. Vi er i Hellerup. Vi har ikke helt besluttet, om vi tager en kaffe. Gør vi det? Okay, så gør vi. Men, David, ja. Kaffe er jo ikke bare kaffe, og du har lige fortalt mig, at hvis det skal gå hurtigt, så tager du altså ikke en fra tankstationen. Nej, jeg vil hellere afstå end at tage sådan en 7-Eleven-kaffe. Og det er egentlig, jeg tror ikke, jeg er den store sådan, kaffe-fan, for jeg putter om mælk i kaffe. Det mener mange af hele brødet, ikke? Ja. Jeg synes bare, at jeg får tilbudt så meget kaffe i løbet af en dag, at hvis jeg skal have noget, så skal det være uden. Og derfor så bruger jeg enten Emery's eller Renew Coffee. Og Original Coffee, hvor er det, den ligger henne? Ja, efterhånden et utal af steder. Jo, men herude. Herude ligger den nede på Hellerup Strandvej. Ja. Lige over for Danske Bank, så kan man sidde der og få kaffen galt i halsen, ikke? Jo, og skrive under på en gældsanering eller noget i den. Jamen, til de priser kaffen gør, så er det jo stort set lige at gå over og låne penge hver gang. Må ikke der kommer lidt afdragsordninger på kaffe også med tiden? Jeg tænker, man kan få et klippekort begge steder. Ja. Jamen, David, hvordan står det til i klædesbranchen? Altså, vi brokker os ikke. Nej. Og jeg tror, det er gode tider i klædesbranchen. Der, vi har gang i folkene. De køber jakkesæt som aldrig før, synes jeg. Ja. Det er egentlig fremgang på alle fronter. Men vi ligger heller ikke på den lade side. Der bliver rejst meget. Du har jo været, synes jeg, med til at opdrage den danske mand til at gå lidt mere spraglet ud, måske forkert, men lidt mere festligt og ikke så anonymt og knap så mellemlederagtigt. Ja, der fik vi lige ramt på den. Ja, men det har været en lang sej kamp, og man ser jo ikke mange, der kommer med en bekassinbæver, eller hvad det er, vi har siddende på reværet her. Præcis, altså det er selvfølgelig vigtigt at være foregang i vand, men et eller andet sted er der nok mange af de ting, som jeg går i, som jeg ikke får en levende sjæl til at gå i. Så vi laver så tager vi så længe. Men altså det med manden, det er jo et lille skridt ad gangen, ikke? Altså, også at finde ud af, hvor gæret er lavest. Altså, og så lige hoppe over til nogle af de nemme løsninger. Altså en klud i lommen, ikke? En par seler på, hvis man skal ud til fest, som smider jakken, så man ikke ligner den der novomand i buffetkøen, ikke? Med mørkt buks og hvid skjorte. Jamen, og du har jo faktisk været i gang i et stykke tid med den her dannelsesrejse for mænd, eller opdragelseskur, eller hvad vi nu skal kalde det. Hvornår var det egentlig, du indså? Fordi i gamle dage, som jeg husker det, det var jo almindelige jakkesæt af god kvalitet, men i rimelige basale toner og farver og snit. Ja, der var egentlig ikke så meget over det andet, end vi bare havde to mange størrelser. Det var det, vi gjorde dengang, og så var det bare almindelige farver. Ikke? Ja. Men så eftersom jeg kom ud og rejse lidt mere her de sidste mange år, så og virkelig udvidet leverandørnettet, ikke? Og været sådan en lille smule ligeglad med, hvad for nogle mærker der var. Altså, bare det var kvalitet, ikke? Okay. Det er det, der ligesom har været indgangen til det. Og mange af de mærker, som vi ser ude omkring i butikker i dag, de er rent faktisk. De har virkelig potentiale. Det er bare ikke det, der bliver købt ind. Er det fordi folk ikke tør at købe det ind? Ja, altså det er altså også svært at afsætte, det vil jeg sige. Man skal jo aktivt sælge det. Altså i forretning, når folk kommer ind? Det kræver en indsats. Det gør det. Det skal ambushes. Ja. Altså, jeg har nogle tricks, hvor manden lige pludselig står i en tweedjakke, uden at have bidt om det. Okay. Ja, man går ikke ind. Du kan godt komme ind til Herrens Magasin eller en af de andre og sige, jeg vil gerne have et blot jakke. Det er der masser, der gør. Vi sælger virkelig mange af dem. Ikke? Ja. Men det er ikke det første, vi giver dig på. Og så får man måske også lige en klud i lommen og en sele og lidt andet, der lige bobber det op. Ja, det var ikke foreslået den sorte sko som den første. Altså, vi prøver hele tiden at udfordre, og så ved jeg godt, at vi altså 70% af gangene ender med at sælge det, som halvdelen af gangene sender det, som alle andre sælger også. Ikke? Men det er jo en bevægelse, og der sker noget. Ja, det er lidt ligesom, altså det
Det er ligesom sådan en bonsai-træ, ikke? Måske lidt hurtigere. Ikke? Altså, vi kan tage nogle kvantespring. Jeg skulle helst ikke tage 120 år. Vi får en meter på en time, ikke? Men her afslutningsvis, inden vi går ind og henter vores kaffe, du afslørede noget for mig, som jeg ikke var klar over, og det var jo noget med et eget mærke. Ja, det er rigtigt. Der er så mange lækre stoffer derude, når vi er ude at rejse. Og vi lige kom ind fra Milano, og vi er ude at se på en masse metervar. Ja. Og de vil alle sammen gerne lege med os, så vi kan få nogle fantastiske ting. I Herrens Magasin, vil jeg sige, og i Lundstrøm, som er sådan et mere mid-range prisområde. Ja. Og Herrens Magasin, The Collection, hvornår kommer den ud? Vi skulle være der allerede på plads inden for 3 måneder. Så du har faktisk set de endelige varer? Jeg har set de endelige varer, og jeg har set de næste varer. Bummelum. Ja. Det synes jeg, vi skal vende tilbage til, når det er, men nu er vi jo holdt ind her på Strandvejen helt op. Vi har lidt forsol i hovedet, selvom det ret beset stadigvæk er vinter. David, held og lykke med det nye projekt, og tak for tippet til en original, men kæderelateret kaffebar. Ja, den er, du skal tage Fossen, eller det er den gode. Hvilken en til? Fossen, den er opkaldt efter en af jeres kunder, det er sådan en dobbelt espresso, eller virkelig. Skal vi ind og prøve det? Ja, mine tænder løber helt i vand, når jeg taler om den. Jamen David, så vil jeg slukke for kameraet. Vi ser jo flot ud her med solen i hovedet og lidt vinterbleg. Ja, det er rigtig godt. Ja, man kan faktisk kun se din underdel af munden, men det gør det lidt mere mystisk og spændende. David, tak for din tid. Selv tak. Vi ses. Yes.